Jeg er i gang med November Jacket fra Petit Knit. Hvis du er i gang med November Vest, så kan du også sagtens kigge med her. Det vi skal nu, det er det samme i begge opskrifter. Vi skal nemlig samle op til højre skulder. Og når vi samler op til højre skulder på den her, så skal vi lige finde ud af, hvor vi skal starte henne. Fordi at vi samler op herude fra skulderen af og ind mod nakken. Så når vi skal samle masker op, så gør vi det under de her knuder her. I kan se, der ligger sådan en knude her i kanten, og så går jeg ind under den og samler masker op. Så nu vil jeg lige starte med at kigge på mit arbejde og sige, hvor skal jeg samle den sidste maske op inden mit dobbeltstrik. Og den vil jeg gerne samle op her. Så det der, det bliver min sidste maske, så tæller jeg 1, og så tæller jeg bare knuder herude af. 2, 3, 4, 5, 6, 7, og tæller hele vejen ud til det antal, som jeg skal samle op i min størrelse. Nu har jeg talt ud til, hvor at jeg begynder min opsamling, og det gør jeg under denne her knude. Så jeg går bare ind under her, og begynder at samle masker op ind mod nakken. Ind under næste. Nu er jeg inde og skal samle den sidste maske op her. Så sætter jeg en markør, og jeg dobbelttjekker selvfølgelig lige, tæller at jeg har det rigtige antal her. Og så skal vi til at samle op i det her dobbeltstrik. Og når vi skal samle op herover, så gør vi det i masken, og den vil ligge som et omvendt V, fordi at dobbeltstrikken er strikket denne her vej. Så vi har altså masken liggende her som et omvendt V. Og det er lidt svært at samle masker op i sådan noget dobbeltstrik her, så du skal altså ikke være bleg for at finde en hæklenål frem. Men nu giver jeg lige et skud her med min pind, så I kan se, hvad jeg laver her. Jeg har altså en maske liggende her, som jeg går ind i, og krydser fingre for, at jeg får garnet med igennem. Det gjorde jeg. Og så samler jeg altså bare op hen her i alle 7 masker er der i November Jacket. Nu har jeg samlet det antal masker op, jeg skulle her i min dobbeltstrik på retsiden, og nu skal vi samle op på vrangsiden, så vi kan fortsætte i dobbeltstrik. Og det gør vi altså i vores gamle opslagskant her, fra da vi startede på jakken. Det første jeg skal gøre, det er at samle en maske op her i min række af kantmasker. Og jeg bruger altså en hæklenål. Du kan godt gøre det med din pind, men det er en lille smule nemmere med en hæklenål. Så jeg går altså ind under en maske her i min kant. Sådan der. Og så trækker jeg lige garnet med ud her. Hiver det lige godt ud, sådan så at jeg kan sætte det på min pind her. Så nu har vi altså den første maske på pinden. Så tager jeg en maske herfra, løsdag, ligesom når vi strikker dobbeltstrik. Og så skal jeg samle yderligere 6 masker op her i min gamle opslagskant her. Og det kan du også godt gøre med din strikkepind. Jeg gør det lige med en hæklenål her. Så jeg går altså ind her i min opslagskant og trækker garnet med ud og sætter det på pinden. Så tager jeg en maske her ommefra, løsdag, samler en maske op i min gamle opslagskant her, på pinden med den, og en maske løsdag. Nu samler jeg lige min sidste maske op her. Og det er altså meget stramt på pinden nu, men det er altså kun lige på den første pind her, når vi har strikket det en gang. Så løsner det lidt op. Så tager jeg den sidste maske løsdag herommefra
og så skulle jeg meget gerne have 14 masker på pinden her, hvor jeg skal fortsætte i dobbelt strik. Så flytter jeg min markør og er klar til at etablere min patent her. Så fra nu af, der strikker jeg altså dobbelt strik her og patentstrik her på skulderen. Jeg går i gang med at etablere min patent, og igen, det er altså meget stramt lige her på den første pind. Men jeg strikker en ret, omslag, løs af, ret, omslag, løs af, ret hernede af.